can't stop you, can I? Nope. I have to follow my heart. For godt et år siden udkom mit personlige yndlingsspil fra 2019, nemlig Kingdom Hearts 3. Og derfor har jeg set rigtig meget frem til den her DLC, som der er kommet nu. Kingdom Hearts 3 Remind. You'll return to the past again. But you won't be able to rewrite it this time. Jeg kunne simpelthen blive ved med at fortælle om alle de fantastiske oplevelser, jeg havde med Kingdom Hearts 3 i timevis. Ja, det var det, jeg havde at sige om selve grundspillet. Og jeg ved godt, hvad I tænker. Jeg så meget bedre ud med det lange hår. Men frisyrer, de kommer og går, og i min alder, der går de desværre mere, end de kommer. Hå? Huh? Remind starter der, hvor den store finale til Kingdom Hearts 3 begynder. Men denne gang har Sora chancen for at ændre nogle af de ting, der sker i slutningen af Kingdom Hearts 3. Han formår nemlig at kontrollere sine kræfter på en måde, der gør det muligt for ham at rejse i tiden. Og nu har han altså mulighed for at genskrive historien. Men med stor magt følger der også et stort ansvar. Are you prepared to pay the ultimate price? Finalen udspiller sig i grund, som den gør i grundspillet, og sørger for at kunne ændre en lille, om en vigtig detalje i forhold til den oprindelige slutning. Det betyder dog desværre også, at man allerede kender størstedelen af de cutscenes og de bosser, der er at finde i Remind. Der er nogle enkelte fede nye bosskampe, men det meste er der ikke rigtig noget at juble over. Og den nye historie, der bliver bygget på, er heller ikke den mest sindsoprivende oplevelse. Desværre. Jeg vil faktisk ikke sige meget mere til den del af DLC'en, da den i grunden indeholder det meste af den oprindelige finale. Og DLC eller ej, så vil jeg stadig anbefale jer at spille Kingdom Hearts 3, fordi det er simpelthen et fantastisk spil, og jeg vil nødig spolere slutningen for nogen. DLC'en slutter med den samme epilog som grundspillet, der er ingen nye handlingstråde, og kun en meget lille ny verden, hvor der ikke er rigtig noget at opdage. Udover at man kan genopleve finalen med et nyt udfald, så er der også nye bosskampe mod gamle bosser. De er ekstremt svære, og det er nok kun de mest hardcore fans, der vil få glæde af det, da de selv på lavere sværhedsgrader er umådelig svære. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg havde klaret dem alle sammen, og om jeg overhovedet har klaret en af dem, det forbliver min hemmelighed. Og det var så alt, hvad DLC'en havde at byde på. Nej, der er også nye fotoværktøjer, hvor man kan placere karakterer, tilføje diverse effekter og lave slideshows. Men for at være ærlig, så er det ikke noget, jeg går særlig meget op i, og jeg synes heller ikke, at de er særlig gode. Og det var så alt, hvad DLC'en havde at byde på. Nej. Eller jo, det er det faktisk. Den her DLC er på ingen måde de 200-300 kroner værd, og jeg føler mig faktisk bare snydt. Der er absolut intet, som retfærdiggør den relativt høje pris. Det oprindelige spil koster omkring de 600 kroner og er ca. 30-40 timer langt. Og nu skal man altså yderligere betale 200-300 kroner for at kunne spille en lettere redigeret version af finalen, som cirka var en 3-4 timer, hvor er størstedelen er noget, man allerede har spillet. Jeg er ikke bare skuffet over, at de vil have folk til at spilde deres penge på det her, men også at de ødelægger mine positive erindringer til deres oprindelige mesterværk med den her dårlige undskyldning for en DLC. 4 timers genopvarmet historie, nye bosskampe og fotoværktøjer. Det er alt, hvad den her DLC har at byde på, og det er bare alt for lidt i forhold til prisen. Hang on to it. Could turn the tables. Play again someday. When we're just guys. I should like that very much, Sora. Men nu skal det ikke være så negativt det hele. Så derfor vil jeg gerne takke Square Enix for, at de har befriet mig for en opgave, som jeg faktisk ikke behøver at tage mig af resten af året. Nemlig gå og tænke over, hvad er den dårligste DLC i 2020. Tak for det. So here you are, once again, in times already past. However, now that the other you has arrived,
You're doomed to repeat the same fate.